har startet. Så det er bare, hvor du er hen. Jeg kan ikke lige blive et af et eller andet. Ja, så hvor er du hen? Jeg er i venstre side. Venstre. Ja. Hvor hen i venstre? Har du startet optag? Hvad? Har du startet optag? Jo, jeg har sat op det. Ja. Er du i toppen, eller hvad? Jeg er venstre top. Jeg blev med æde de der små nogle, der spawner. Jeg er bare godt i Jeg er på 225, 230. 200? Er du 100? 200. Fedt. Det er jo klart, jeg blev et. Jeg blev et af en anden homo. Så det var, hvor du er hen. Du er oppe i venstre side. Ja, jeg er 400, 600, 800. Jeg er 1300, jeg er på 9, så 13. Ham, der ligger nummer 3 nu. Nej, det er ikke 3, om nummer 5. Jeg ved stadig ikke, hvor der er. Ej, jeg ved heller ikke. Jeg prøver at høre, hvor du hen. Hvor der er du 10. plads? Nej, nu er det ikke mere. Ja. 10. Jeg var over i venstre side. Hvor stor er du? Næsten 1200. 1300. Jeg var over i venstre side. Og nu bliver jeg 100 PS her. På toppen. Så bliver jeg... Okay, men jeg er stadig 100% PS. Ja, hvis det. Han splitter sig efter mig. Okay. Endelig da jeg kommer over i venstre side, så er der en, der æder mig. Det er jo klart. Så må vi i toppen og hen i højre hjørne. Jeg skal ikke lade noget andet. Vi gør skal spawne her. Jeg er i venstre side. Skal jeg op, eller højre side. Skal jeg op i hjørnet? Ja. Jeg håber ikke, jeg har taget fejl. Nej. Hvor er du? Nej, skal man til at splitte mig. Nu er jeg vant til at spille WoW, når man skal til at kigge videre, det er til at holde den inde for at kigge på sin land, skal man til at splitte mig. Ja, jeg kommer til at køre ind i den ene med den anden mand, og så ind i den anden. Det er fucking snederen her. Hvor? Der er det højre. Højre side. Nej, lad være. Jeg splitter mig op for at komme på det der, jeg gider ikke. Jeg er i højre side nu. Jeg er på toppen. Fedt, nej. Du er lige 18 af dig. Nej. Lidt. Jeg ligger med 10 med. Hvor farve er du? Jeg er Bjørn. Bjørn? Jeg hedder Tauber. Det ved jeg godt. Jeg kan regne ud, at du nok. Hvis han kunne få andre, der hedder Tauber. Ja! Ja! Jeg er på næsten 1200 masse. Du er ikke højere i hjørnet. Ej, tæt på. Jeg var lige derovre. Ja, så er det. Fremsæt bare. Fuck dig. Jeg skal man til gå ind i dig. For helvede. Jeg kan ikke finde ud af at gøre, jo. Jeg ved ikke hvorfor. Det er vildt lort til. Jeg synes, bare dø indtil du er tæt på. Skal du ellers spille der slækker, det kan jeg mere for mig. Hvorfor blandt vi med køre ind i folk? Jeg er virkelig ringe til det spil. Fuck, kom nu bare tæt på. Jeg kan virkelig ikke spille det spil her i dag. Nej, det er træls. Ja, det var det. Det er første gang, jeg så optaget, så jeg ikke få spille spillet. Der er det oppe i højre side. Ja. Jeg mødte en af de største, så jeg er på vej væk igen. Ja, der møder den største. Fedt mig. Så jeg er heldig der. Vi er på vej efter den. Jeg har set en kat og en dinosaur. Men jeg kom mod venstre. Jeg er heroppe i højre top og mod venstre. Du kan sagtens med mig. Højre toppen, jeg kan ikke komme derop. Der er sådan en gigantisk... Du ser en kæmpe kat. Jeg er sådan en kæmpe kat, der er rød. Ja, jeg er lige til højre for den.
Og jeg er imellem to store rig med overlevelse. Og den så den er 1 nu. Jeg er 2000. Oh shit. Jeg tager jeg for den nu. Ja. Okay. Der er du. Kom. Skal jeg fodre dig? Nej. Kom. Sæt dig på. Okay. Nej, det var! Ja, det er mig. Se. Kom her. Spil mig. Yes, jeg gav dig. Fedt. Bare giv mig lige stille. Fedt. Jeg gav dig lige anti-masse for en fejl. Jeg spørger om der er T-Rex, ikke det? Klart. Vil du ikke æde med den lille, eller den anden, der jeg har der? Jeg er lige split. Oh shit. Og Ja, det gik jeg den. Ja, så er det. Ja. Yep. det bliver 1, hvis det ikke kommer væk nu. Lad os se. Og jeg kommer til at blive splittet op igen. Ja. Split mig. Ja! Nej. Wow. Er du... Ja. Jeg synes, det er så... Hvor lang tid var videoen? Yes. Ses.